Og Diana, hun valgte, det skal være førende champagne i Jorba. Jeg vil give det andet. Diana, hun fik 10. Ja, jeg gjorde. I hvad? Hvad? I hvad? I min eksamen, afsluttende eksamen. Som? Social sundhedshjælper. Nå. Jo, for hun ligger på Facebook, om når jeg kommer hjem. Nej, ikke Facebook, det er jeg ikke på. YouTube. Undskyld. Nej, det var lige den, jeg ønskede mig. Ja, det var En tro og kærlighed. Aha, hvor er det? Hvad? Tak, Glenn. Nå, velbekomme. Så kan du være lidt højt.